Kalder. Vi skal lige have fikset herop. Anders? Ja, chef? Hvordan gik det før, jeg kom? Gik fint. Fint? Ja, altså, der var nogle stykker, der ikke havde spist deres østersret, men sådan er det nogle aftener, ikke? Mm. Okay. Frank? Ja, chef? Lav mig lige en østersret. Ja, tak. Sofie, en østers. Ja, tak. Ja, tak. Chef. Hvad er det her? Hvad er det her? Hvad er det her lort? Hvad?